jeg synes, det lød ret spændende med efterskole. Det var fordi, jeg gerne ville prøve noget nyt. Jeg var ret træt af min gamle skole. Fordi jeg hørte, at det skulle være super sjovt og fedt. Jeg ville have nogle nye venner. Og jeg kan ikke til gymnasiet i år. Fordi jeg vil væk derhjemmefra og gerne vil prøve noget nyt. It's something unpredictable, but in the end is right. I hope you had the time of your life. Fordi det der med kusiner havde noget gode anbefalinger. Jeg tænkte, den tager jeg. Jeg havde været her et par gange. Fordi min faster hun har gået her, og min fætter har gået her. Og så kender jeg ikke så sidste år også. Fordi at det er tæt på, og fordi jeg kender stedet. Jeg vil have det sjovt, og jeg vil få en masse venner, og et fedt år. Jeg havde synes ikke rigtig nogle store forventninger bare. Det ville blive et godt år, og jeg ville lære en masse nye kende. Lidt bedre selvværd, have det bedre med mig selv. Måske nogle venner. Noget nyt. Enormt fedt. Helt utroligt. Top nice. Jeg synes, det var rigtig fedt. Helt klart en af de fedeste oplevelser i mit liv. Også fordi, at der er så mange fede mennesker her, alle er så åbne og har det sjovt sammen. It's something unpredictable, but in the end it's right. I hope you had the time of your life. Det startede med nok min mor, så gav hun sig op, og så kom jeg så med på det bagefter. Det var mig selv. Det var min klasselærer. Det var mig selv, der foreslog det. Og det fik jeg så også lov til, og det er jeg rigtig glad for.